hvert fald ikke vores skole. Det her, det er kraftedeme på vores skole. Sikkert ikke. Det er masser af. Kom on. Kontor. Styring af skole. Bakkeskolen. Det er den super bedste i hele Danmark, og den allerbedste i Skanderborg Kommune. Tro det eller ej, men det er rigtigt. Mange gange med trapper. Gymnastiksalen, den har 2 af. Og det er lækkert. Toiletter, det mangler vi ikke. Klasseværelser. Det har vi masser af. Vejrtrækningsproblemer, det er der ikke noget af. Fordi at du trækker vejret super godt herinde. Astma, det skal du ikke tænke på. Du skal bare være glad. Vi har rigeligt med plads herinde, som I kan se. Der er intet, der bliver stjålet. Vi stoler alle på hinanden. Og så Ja, yes. Det var så første gang, det skete jo. Kan det? Har du selv som hest, så er du skoletandlægen, der er fest. Jeg har børn som er bedst. Jeg sidder på Bakkeskolens venteliste.